Men der er der er ikke tilbage. Jeg tror, at den ene døde af... hvad hedder det? Okay, markér ham så. Kom nu, ikke er godt. Kom nu. Ej. Skid den der. Vent, han kom op på taget. Han er oppe. Han er oppe. Ja, ja. Sådan ja, der. Sådan der, man. Sådan der, man. Fuck.